Hej. Er der meget stille her nu? Ja. Jeg kan gerne komme hen og kigge. Jeg er lidt helt til at vide, hvornår de kommer. Nogle gange kommer de kvart ind i. Ja. Jeg er ikke sikker på, at de kommer. Lad os hygge lidt. Ja. Ja. Nå. Ja. Ja. Comes the rain. Thank you.
Thank you.
Bitte. Ugh.